Hej, jeg vil gerne fortælle, hvordan det er, man som eksempel kan lave opgave 8 i den her HHX Matematik B terminsprøve. Jeg ved godt, at svarene står på skærmen. Det er bare som, så jeg kan huske det hele. Men for opgaven starter med, at man får udleveret et Excel-ark med de her tal i, som man kan bruge og inspire. Og det første vi skal gøre, det er at lave en grafisk præsentation af fordelingen af månedslønnen, som vi kan se her. Og her har vi dokumentet med mange tal. Nu har jeg markeret dem alle sammen. Under startside, så kan man gå ind under data, sortere. Så kan man sortere efter, at det er på grund af det månedsløn, vi gerne vil vide. Og så mindst til størst. Og så har vi den. Og så for at vi får en grafisk præsentation af den, kan vi putte den ind i vores Inspire-dokument her, som også har en meget dejlig funktion, ligesom Excel. Og nu kopierer vi alle tallene ind. Kalder vi lige de her kolonner ting. Og så har vi selve den data, vi har brug for inde i Inspire, hvor den kun regner med data, der er inde i dokumentet. Så kan vi dele dokumentet og gå over i, nu er vi på engelsk, men under data og statistikker, åbne den, og så kommer der en hel masse tal. Og så kan man, for at få en bedre grafisk præsentation af det, putte ancienniteten herned, og så får man en dejlig lille bue. Men så når man putter lønnen heroppe, kan vi se alle de forskellige folk får i lønnen. Ud fra og hvor lang tid det er de har været der. Og en anciennitet er 1 år de har været der. Og så har vi grafisk repræsenteret den, så vi har gjort opgave 1. Nu skal vi finde middelværdien, 90-fraktilen og medianen. Og medianen det er 50-fraktilen, og middelværdien er et andet ord for gennemsnittet. Og den måde jeg lettest har fundet ud af det på, er lidt kringlet med at man kan lave en summeret frekvens ud fra alle tallene. Så man starter med at markere det, for at vi kan komme frem til begynde på den summerede frekvens. Så skal vi komme frem til det her tal, der vi fortæller hvad frekvensen er. Og for den summerede frekvens, det er jo bare frekvenserne plusset sammen. Så for at man kan gøre det smart, kan man gøre det samme her. Tag selve værdien, dividere den med summen af alle de markerede tal, som går fra B2 til B246. Og så markerer vi det ind med en parentesbrug, den skal regne det ud først. Og så siger vi plus med tallet ovenover. For at få den summerede frekvens på den, så plusser den i gang med det så i hele. Og det her hjælper os med at finde 90% fraktilen. Så kan vi det smarte ved Excel, så kan vi trække hele regnskabet ned. Og så skulle det meget gerne ende med at den er 1 hernede. Nej, og det gjorde den ikke, på grund af at jeg har lavet en fejl, som man ikke skal gøre. Man skal huske at låse de her tal, ellers går den videre og siger B3 ud af B247. Og så begynder du at få nogle helt forkerte tal. Og ved at man sætter et dollartegn foran, så låser du bogstavet. Og ved at du sætter dollartegn foran tal, så låser du selve tallet. Og hvis vi gør det, og så trækker den nedad, så ender vi med 1, hvilket betyder at den er på 100%. Og for at vi kan finde 90-fraktilen, så kan vi jo se at det er her 90% fraktilen er, hvor det der den går over 90%.
Og så kan vi også lige hurtigt tage middeltallet. Som er gennemsnittet. Gør jeg lige bedre her. Og så skal vi tage. Så kan vi gøre det, så skal man jo plus alle tallene og dividere med det antal der er. Og det er jo summen af B2 til B246. Så markerer den alle tallene der. Og så skal de så divideres med 245, på grund af 245 er tal, hvor den starter i 2 i etteren, der er selve titlen til hvad det er. Så der kan vi se, at middeltallet er 37.572, som vi også skal se her. 90% fraktilen er lidt anderledes efter, hvordan det er, man regner den ud. Ud fra den måde, jeg vil mene, er den bedste og mest sikre måde, ved at regne den summerede frekvens ud, og så se her, på grund af at man kan tydeligt se, at det er meget, meget små procentdele, den ændrer sig med. Og det er jo nogle meget få tal her, den går fra, kan man se, går jo lige for de her tal her, og det er 0,05, hvilket er, jeg vil mene det her, det er den bedste måde at kunne gøre det på. Og så kan vi også se, at vi skal jo finde medianen, som også heller ikke er helt præcis efter, hvordan man regner den, men ud fra min måde at regne den på, kan vi se, at 50% fraktilen er lige her. Nu markerer jeg lige, bare lige så man kan se det. Så vi kan se, at det er 3890 ifølge mine beregninger, og det er 3660. Som er også lige heroppe. Dog lidt større afstand her. Ifølge den måde. Og så kan man se, at det kommer jo an på, hvordan man regner de forskellige måder er lidt anderledes efter, hvordan det er, man regner fraktilen ud på. Og så seeren, der skulle vi bestemme den lineære regressionsmodel, hvilket er, hvor meget at ens løn burde være efter, hvor mange år man har været der. Og det kan man godt se, at det er den ikke helt ud for de her tal, man bare lige hurtigt kan se. Men for at man kan finde ud af det ved hjælp af Inspire, som er meget fantastisk til det her, så kan man, først skal man lige trykke ind i dokumentet, og så kan du se, at så kan man gå op i værktøjer her, ned på analyse nummer 4, regression, og så lineær, som er mx plus b, som også står i opgaven. Og så fortæller den, hvad det er. Men det er jo ikke det samme som også at fortælle, hvad sikkerheden er. Som man også kan gøre over i data- og statistik-dokumentet, hvor man trykker på en fil her, også går op i værktøjskassen, går under statistik, statskalkulationer, og så lineær regression. Så skal man vælge x, som i vores tilfælde er ancienniteten, altså de antal år de har været der, og y, det er deres løn. Og så kan vi se, at vi får de her tal, 1774,69, og der har vi også tallene. Og R2 går ind og fortæller os, at de følger den her linje 85% af tiden, eller det, altså hvis det var kun en lineær regression, så vil den være på 100. Og som vi også skal se, det er jo det facit, det sådan også siger, fantastisk, kan få Inspire til at hjælpe os med at gøre det. Og så en kort beskrivelse af, hvad vi har fundet ud af i undersøgelsen, kan jeg lige bruge noget, jeg allerede har skrevet ned. Ja, for at vi kan finde ud af D'erne, så har vi noget skrevet ned, at vi ved jo, at medianen, at den midterste lønfraktilen ligger på 38.950, hvilket er meget tæt på vores gennemsnit, hvilket jo fortæller, at det er ham, der har cirka det. Han arbejder i 3 år, kan vi se.
Og vi kan se, at 90% af vores arbejder for under 54.000, eller 10% arbejder for over 54.700. Vi kan se. Og men selvfølgelig, at tallene er ikke 100% rigtige ud af det. Men vi har også udregnet, at man kan få en, det, på grund af, at en lineær virker ikke rigtig, på grund af, der er nogen, der har arbejdet der 1 år, eller 0 år, som får højere løn end nogen, der arbejder i 2 år. Som gør det lidt svært at lave en lineær regression. Men ud fra de tal, vi har er stand til at få fat på, kan vi se, at den måde, man kan regne ud af, hvad det normalt vil være at få i løn for det antal år, man har arbejdet her. Så tager vi en basisløn på 21.385,3, og så ganger man den, eller plusser man den med 1774,69 gange det antal år, der man har været der. Ja, x er det antal år, det er, man har været der, kan vi se, og så kan man regne ud af, hvad cirka lønnen er for en person, der har arbejdet der i det antal år, og har været der. Og dem af x er så den færdige løn, som man kan udregne sig til. Og så har vi jo udregnet A, B, C og D. Så håber det hjælper, og at de små krop ikke irriterer for meget, der selvom man ved, hvad man laver, kan lave fejl.